Næsten hver alfabet på jorden voksede langsomt, ved et tilfælde over tusinder af år. Men det blev opfundet med vilje af en enkelt person, og vi ved præcis, hvorfor hver bogstav er formet, som det er. Dette er historien om Hangul, det koreanske alfabet, du er ved at lære. Hangul har kun 24 grundlæggende bogstaver, 14 konsonanter og 10 vokaler. Fra disse 24 kan du bygge tusinder af stavelser. Sammenlign med engelsk, in, of, through, tof, samme bogstaver, 3 forskellige lyde. Hangul gør næsten aldrig det. Ser du et bogstav, kan du læse det. Og dette er ikke kun koreansk stolthed. Verden lagde mærke til det. UNESCO, de Forenede Nationers kulturorgan, giver en global læsepris opkaldt efter kongen, der skabte Hangul, King Sejong Literacy Prize. Det originale manuskript, der forklarer Hangul, er indskrevet i UNESCO's Memory of the World Register. Den britiske lingvist Geoffrey Sampson opfandt en helt ny kategori, fitoral, bare for at beskrive det, og kaldte Hangul et af menneskehedens store intellektuelle bedrifter. Jared Diamond, den Pulitzervindende videnskabsmand, kaldte det et ultrarationelt system. Men den smukkeste del er, hvorfor det blev lavet. I 1400-tallets Korea betød læsning af mestertusinder af kinesiske tegn. Kun de privilegerede kunne. Almindelige mennesker havde ingen måde at skrive deres egne tanker på. Kong Sejong mente, det var forkert. Med hans egne ord, lydene i vores sprog adskiller sig fra dem i Kina. Så han byggede et skriftsystem, som alle kunne lære. Dets navn, Hunminjeongeum, betyder de rette lyde til at lære folket. Her er geniet. Sejong studerede, hvordan menneskets mund laver lyd. Og formede hver konsonant som den mund, der laver den. Bagsiden er tungen, der hæver sig mod halsen. Tungespidsen, der rører ved kanten bag dine tænder. Formen er lukkede læber. En tand. En åben hals. Hvert bogstav er et billede af din egen mund. Vokalerne er endnu mere poetiske. De begynder med 3 mærker, en prik for himlen, en flad linje for jorden, en opretstående linje for mennesket, der står imellem dem. Himmel, jord og menneske, og fra disse 3 vokser hver koreansk vokal. På koreansk kaldes en konsonant en børnelyd, og en vokal en moders lyd. En konsonant alene kan ikke helt tale. Men i det øjeblik, det møder en vokal, bliver en stavelse født. Plus. Som et barn, der vokser op ved siden af en mor, kommer bogstaver sammen for at danne et ord. Og 600 år senere passer Hangul perfekt til den moderne verden. 24 bogstaver, kombineret på et øjeblik, du skriver præcis, hvad du hører. På et smartphone-tastatur er få skriftsystemer hurtigere. I dag lærer folk overalt Hangul. Drejet ind af K-pop, K-dramas og koreansk kultur. Og næsten alle er overraskede over den samme ting. Dette er så meget lettere, end jeg forventede. Fordi når du først ser logikken, kan du virkelig læse koreansk hurtigt. Hangul blev aldrig lavet for de magtfulde. Det blev lavet, så alle, enhver, kunne læse og skrive. 600 år senere er det stadig en af de mest bemærkelsesværdige idéer i menneskets historie. Og når du lærer Hangul, lærer du ikke kun bogstaver. Du møder drømmen fra en konge, der troede, at hver person fortjente en stemme. Lad os begynde. Du kan læse dit første koreanske i dag, gratis, på karin.visumt.com.